High-fives er ikke normalt i advokatbranchen, og der slet ikke i Hvidebæk. Derfor måtte de ansatte også synke en ekstra gang, da 36-årige Lotte Blidal tog over i sin fars advokatvirksomhed. Vi skal nu møde en kvinde, der tør udfordre livet, og alle på sin vej. Advokater, de er født arrogante, og så sagde han, at I kan gøre det hyggeligt med en fadbamse. Der er nok nogen, de synes, at måske bliver de lidt friske derude nu. Jeg kiggede da også sådan lige en ekstra gang på efterlønsbeviset. Der var jo ikke så lang tid igen. Det er morgen i Hvidebæk. Medarbejderne møder til dagens arbejde. Det var noget af en omvæltning, da Lotte Blidal i 2006 begyndte overtagelsen af sin fars advokatvirksomhed. Nu skulle alle vaner laves om. Det var nærmest skræmmende, synes jeg. Man har slet ikke været vant til, hvorfor nu en omstilling? Det gik jo godt, som det gik, det hele. Hvis jeg skulle videre og skulle overtage det her, så skulle vi indføre nogle af de ting, som unge mennesker, altså vores generation, eftersøger, ikke? Et af målene var mere humor på arbejdspladsen. Det skulle opnås ved, at alle hver morgen skulle hilse på hinanden ved at give high five. Og jeg tænkte, en uge, 14 dage, så var det over. Men det blev ved, og så udvidede Lotte jo til et morgenknus også. Ej, det var nok sådan lidt moderne. Det var sådan noget, vi gjorde, når vi spillede golf, og man pottede et godt hul eller lignende, så fik den high five. Det er rigtig svært at sige, jeg gider ikke at hjælpe dig, lige efter at man har sagt high five eller givet et morgenknus. Så på den måde, så er det egentlig et symbol for, at vi gerne vil hinanden det godt. Godmorgen, Kirsten. Hej. Hej, hej. Og vi er på benene i dag også. Ja, og god medarbejderudviklingssamtale i går og sådan noget. Ja, perfekt. Vi møder hinanden med et smil hver morgen, hvorimod man måske før sad med hovedet nede i papirerne, godmorgen, hvor man nu smiler til hinanden og en frisk bemærkning. Man forbereder sig lidt derhjemme på dagen, og man rejser de par kilometer ned til kontoret, og så er man allerede, når man går ind i gang med sit arbejde i en anden verden, og der får man ligesom lige den der, når ja, vi skal arbejde sammen her i dag, og det er rart lige at få et smil. Det første grin, det kommer altså bare i løbet af sådan en i dag, eller i hvert fald i starten, når det er jo akavet, og man slår hovedet, fordi at man rammer forkert med hinanden, ikke? Altså, der er 3 punkter i dag. Der blev også indført ståmøder. I dag er det en naturlig del af arbejdet. De afholdes nemlig kun 2-3 gange om måneden, men i starten stod de ret hver morgen. Men tro mig, den trak tænder ud, dengang vi skulle stå herinde hver morgen. Nu er det et sted for nye idéer for frit løb. Og så er det, at vi skal i gang med det der eksperiment, med at jeg ikke skal have noget kontor i en periode. Så vi får fat i sådan et lille rullebord, og så sætter jeg en bærbar computer på, og så håber jeg, at de vil tage imod mig, så at jeg kan sidde ved jeres bord sådan en gang imellem, så at vi kan prøve at det er et eksperiment. Og så må vi se, hvor lang tid det holder. Det kan være efter 14 dage, jeg tænker, jeg vil have mit eget kontor, så gør vi det. Hvad tænker I? Et andet ritual er morgenmaden. I dag er den gamle dansk med ved bordet for at fejre besøget af tv-holdet. Så får den lov til at ligge ude i fryseren nu. Lotte Blidal tog sin uddannelse i Aarhus og blev færdig et halvt år før tid. Altså bånd eller tilstræk? Oplæringen fandt sted i farens virksomhed. For cirka 2 år siden gav de hinanden hånden på, at hun skulle være hans efterfølger. Skål. Det var en sjov fornemmelse også for personalet de første gange. Det har de også selv sagt, ikke? At chefens datter hjem, og hvordan bliver det, ikke? Ja. For selvom hun var glad for sin opvækst i farens fodspor, skulle der noget andet til. Min far, han er kendetegnet ved branchen. Altså, han er gift med juraen og elsker at anvende juraen på de sager, som folk de kommer ind. Og det er typisk, ikke? Altså meget sidder oppe i klokketårnet og omsætter og sender regninger ud, ikke? Vi andre har jo erfaret gennem årene, at alt det der demokrati, det er udmærket, men det kan være hæmmende i de processer, der skal tages. Og der er yngre nok lidt mere opdraget med, at vi skal snakke noget mere om tingene, sådan at vi har det med fra bunden af hele personalet. Jeg synes, du var meget skæg at tilføre noget ledelse til branchen, og så bliver man nødt til at gøre det på en anden måde. Altså, så bliver man nødt til at lade andre være med til at tænke for en, så man ikke selv skal tage alle beslutninger. Og Lotte er ikke bare kommet legende til det. Er du da vild? Jeg er da tudet helt vildt.
Altså i perioder, men jeg har været meget, meget, meget bevidst om, at hvis der var mig, der ville noget, så var der også mig, der skulle gøre det. Og det virkede. I efteråret 2008 vandt virksomheden en bronzemedalje i advokatbranchens innovationskonkurrence for den alternative tankegang. Her der var det en anledning til at dokumentere den proces, vi havde været igennem. Så for os selv internt har det været super godt, jo, ikke? At de så samtidig går hen og får en tredjeplads, det var jo bare fedt, altså. Rigtig sjovt, ikke? Det har jo ikke været forgæves, det de har gjort. Det har da kostet blod og tårer, og selvfølgelig også penge, det der har været involveret i det arbejde der. Er det det, du tænker? Ja, YouTube, det skal vi. Og det skal også ind på hjemmesiden. Og på hjemmesiden. Typisk for Lottes vision er, at ingen idéer er for dumme. Kan man arbejde til musik? Selvfølgelig kan man det. Ja, kan man. Det skal være bare sådan noget baggrund. Eksperiment, det betyder ikke en skid. 2 medarbejdere har været på kursus i markedsføring. I dag skal idéerne fra kurset videreudvikles. Helt alvorligt. Vi har allerede fået en skide god idé. Har vi? Har vi? Og hvis det er, at noget bliver sådan lidt for kedeligt, så spørger vi os selv, hvor er galningevinklen hen på det her? Hvor folk de ligesom hæver øjenbrynene. Altså også med andre ord. Hvor er det, vi får sådan lidt ondt i maven hen? Og når vi har den der fornemmelse, så er vi på rette spor, fordi så er det bare op til os selv, tør vi trods den der frygt, man mærker. Og hvis man så gør, jamen så er du der, hvor de andre ikke er, og så gør du der nogle nye erfaringer, og du finder ud af undervejs, at tingene de ikke gør så ondt. Og så begynder det at blive rigtig sjovt lige pludselig, ikke? Du vil få gang i det. Og så bliver man sådan en junkie, der bare, hvornår fanden jeg skal ondt i maven. Hej Kai, det er Lotte. Lotte kan ikke lade være med at lade sit personlige engagement smitte af på arbejdet med klienterne. Det er da klart, engagementet og det tidsmæssige, som jeg bruger på sagen, det er da meget større, end jeg ellers ville have gjort. Men når jeg kan se effekten af det på mine kunder, der bare løber rundt med hænderne over armene, altså, og føler det der, ja fedt, jeg fik bare noget, ikke? Altså, det er da uvurderligt, ikke? Og så går folk og snakker, og det er rigtig sjovt. Og så er vi inde i, at hvorfor ikke have det sjovt, når man går på arbejde? Det er det samme, vi laver, men det behøver ikke at være røvkedeligt, vel? Tak for hjælp. Hej. Ja, hej, ikke? Familien er vant til en hverdag fyldt med projekter. Så længe den ældste generation giver en hånd med de 3 børn, går det op. Ja, tak for at komme, og velkommen hjem fra Norge. Altså, der er jo 24 timer i døgnet, der er tid nok, ikke? Men så fravælger jeg jo nogle ting. Det er jo ikke sådan, at jeg synes, det er skideskægt at drikke mig pissefuld i weekenden, og så ligger jeg med tømmermænd 3 dage, og så er det tømmermændene, der tager min tid, vel? Og når nu er de små, de kommer i seng kl. 8, ikke? Og når de så bliver større og bliver 16 år, så kommer de også i seng kl. 8, for ellers kan mor ikke nå alle de Dagens sidste slag slås som kickboksetræner sammen med manden Martin. Udover at bearbejde dagens projekter fysisk, så giver hvert slag energi til at løbe lidt hurtigere. Prøv lige at se, når man kommer herfra, så er der sådan sagtens 4-5 timers arbejde tilbage i en jo. Altså man er jo frisk, når man går herfra. Det er jo ikke sådan, at man ligger og tuder vel hjemme på sofaen. Så det er jo så faktisk et middel, tror jeg, til at få mere energi. På 2 år har Lotte skabt en anderledes advokatvirksomhed. Nu hvor knust ikke længere er skræmmende og high five for moderne, er det kun fantasien, der sætter grænser for fremtiden. Er der noget, der vil være for mærkeligt? Det tror jeg ikke. Det kunne jeg ikke forestille mig. Altså, så længe kunderne får den behandling, de skal have, tænker jeg. Men selve rammerne, det kan da ikke blive for skørt. Altså, hvorfor ikke male væggene pink? Godmorgen. Det er godt. Lotte Bliddahl og medarbejdernes seneste påfund er, at de får tid til at anrulle en rød løber ud fra indgang til advokathuset i Hvidebæk. Vi slutter med billeder fra en verdenspremiere i Biohuset i Lemvig i dag.